Magnus. Men det er nok dig, der Magnus. har du rykket med lidt? Magnus, sig godmorgen. Godmorgen, Karin. Vi skal i Disneyland nu, ikke? Ja, så vi er klar. Vi er ready. Ej Camilla, hvor er det, vi skal hen i dag? Vi skal i Disneyland. Skal vi i rollercoasters? Nej. Bliver det sjovt i dag, Camilla? Ja. Vi er i, hvad er vi? Disneyland. Hej. Vi er lige kommet ind i Disneyland, eller det har vi så været i noget tid nu, men vi er lige kommet sådan ind til karusellerne. Ej, hvor er det flot. Det er alligevel mega flot, det jeg synes, det er flot. Så er vi udenfor igen. Åh, det er så flot der. Hvad? Camilla? Det er fordi min lillebror er rigtig vild med biler. Vi har faktisk ikke været på prøve noget endnu. Jeg skal lige have et billede af det der med. Ja. Hvor har I tænkt os at tage hen nu? Det ved jeg ikke. Ja. Det er nice. Ja. Ja. Hvor er vi? Vi er i gårdparken også. Ja. Det er jo det, man altid ser på film. Ikke? Vi har fået os noget mad nu, ikke? Så vi er kun mig, Mikkel. Hej Mikkel. Og så er Magnus. Ej, det ser faktisk lækkert ud. Så vi vil æde noget. Vi har fået is. Og vi købte sådan en menu, ikke? Og så fik vi is. Det sagde jeg sgu. Ja. Så. Jamen så den er jeg. Magnus. Ja, vi skal ud og køre sådan noget den vogn nu. Det er det, så kan jeg se, hvordan de laver special effects. Ja, hvordan de laver special effects. Så meget selvfølgelig shit, så jo. Hvad er det her så? Det er ikke rigtig styr. Tror du, den springer luften? Ej, what the fuck? Nå, det er sådan, de laver det. Jeg fik vand på mig. Ej. Er det de special effects her, ikke? Jo. Ej, ej, ej. Ej. Ej, ej. Vi sidder lige nu og venter lidt på, at vi skal til over der klokken 3 eller sådan noget. Så ja, og der var der Mickey Mouse eller sådan noget. Så kommer Magnus bare derovre. Hvad er status lige nu? Jakob, hvad er status? Tak for lort. Vi sidder og venter på vores lærer. Der er sådan 20 minutter til de kommer, så ligger vi sådan lige her i solen. Uden pis, jeg kunne i armen. Vi er på vej hjem nu, eller på vej ud ind til byen og spise. Så det er faktisk en fed tur i Disneyland. Ikke? Det er nice. Vi elsker det rigtig meget. Vi er på vej ud og finde noget aftensmad, eller det skal vi så. Vi skal ud i sådan en restaurant, ikke? Så ja, det er lækkert. Hvor er hurtigbrillerne henne, Mikkel? De er lagt op på værelset. Jo. Så, nu har vi fået noget at spise. Smager det godt, Kasper? Det er smart. Ja, det er mine amerikanere. Godmorgen. Du ser ikke træt ud. Vi skal sådan være nede når klokken 10, og den er kvart over, eller 10. Den er kvart over 9 lige nu. Og vi skal hjem i dag, men først så skal vi sådan ind på Champs-Élysées. Jeg kan slet ikke finde noget at udtale det. En eller anden mega fed street, eller sådan noget, hvor der er mega mange musikker på. Så det bliver mega fedt, så der skal bare shoppes i dag, og det er det, jeg har glædet mig til det mest hernede. Frederik, du ser træt ud. Vi er på vej ud til Champs-Élysées nu, så vi er klar til en rigtig lang gåtur. Vi skal gå derud. Der er sådan 6 km eller sådan noget. 6-7 km. Ja. Jeg er ikke sød, Mikkel. Prøv lige at se raller alle sammen. Klært væk, det er ham. Så skal du ind til jer. Har du fordi, jeg kan skætte, Rasmus? Ja, Skal der lige tages billeder? Raller. Sig puk. Hvad er det her? Det er en bro med hængelås på. Det der over er alle sammen hængelås. Det er pretty. Det er så sygt.
Der er mange. Men det er træls, de har bannere på. Det er faktisk mega grimt. Kan se, Jeppe? Fuck. Mig og Jeppe bliver sådan lige lidt alene lige nu, fordi at de andre, de sidder derovre. Vi har lige fået noget at spise. Ja. Fandme lækkert. Det er lækkert. Så yes. Jeg har lige købt noget fra Sephora. Og drengene, de har været rigtig søde og vente på mig i rigtig lang tid, fordi at der var sådan en kø. Er I glade, drenge? De ser ikke så glade ud. Vi skal lige nu i Monoprix, fordi der er mega meget billig make-up derinde. Så der smutter vi ind, ikke? Er I glade? Camilla! Hvad? Skal det så bare? Jeg er glad. Så lige det, men dengang du smilede, du var lige... Vi er rigtig glade, fordi vi skal, eller jeg er glad, tror jeg. Er jeg glad? Jeg er mega glad. Vi kommer. Jeg har købt igen. Ups. Sarah. Er du træt af, at jeg altid går og køber noget hele tiden? Det er dine penge, så jeg er fandme ligeglad. De der sådan her. Vi har lige været i Abercrombie & Fitch. Og der kan jeg godt sige dig, der var en lækker dørmand. Hvad kalder man ham? Dørmand? Holy grail. Men han var bare lækker. Just saying that. Vi skal være op på sådan et eller andet sted, mødes med klassen sådan om 10 minutter. Ja, lige nu der sidder vi og venter på vores bus. Her ved Triumfbuen. Vi sidder på sådan nogle sjove pladser med gulvtæppe. Jeg har ingen idé, hvad der er. Venter på vores... Jeg er faktisk rigtig træt, vi er. Hver gang du kigger, så kommer der fede biler. Så ja, næste stop, det er i bussen. No shit. Godt, Lukas. Det er en Porsche, der kommer. Mads er i gang med at lave sin Evolution rap battle. Venner, du har mange venner, men ingen du kender. Din mor synes du er grim som en kasse sand. Du tror du er sej, men ingen kan lide dig. Du er som en engangsgrill hot der var. Men du så siger det slam, du bliver bange. Du tuder din mors dreng, en lille rigtig bæse-dreng. Er der noget, du gerne vil sige til vloggen? Jamen, jeg synes, vloggen, den er sgu lidt gået lidt tør her på det sidste. Den er sgu blive lidt... Altså, jeg synes, hovedpersonen skal flyttes væk. Vi gider ikke se på Camilla mere. Det skal være dig nu, eller hvad? Ja, vi vil have noget ung, frisk mandekød ind. De vil ikke se på Camilla mere. De vil se på noget mandekød. Han her, der må godt, der blive lavet nye Ninja Turtles film, og han var faktisk en af hovedpersonerne. Der behøves ikke animation til ham her. Det er bare i generne, der er turtle i generne. Ninja Turtles, fuck, Med fortune is happy ever after. Du skal synge med. Nå, men hvor skal vi hen? Vi skal ind og spise noget nu, fordi hvad er klokken? Jamen, den er 20:51, så vi har en time. Vi har en time herinde, så vi skal køre igen 22:51 eller sådan noget. Vi skal have noget æde nu. Det er den anden, det her. Er Magnus glad for at få fået sin mad? Jeg havde den sunde. Ja. En brog. Er det godt mad? Nej. Hvorfor stopper de ikke bare for cirka 1-10? Hvor godt smager det, Camilla? 3. Der var tasken. Hold kæft. 3. Hvor er vi henne lige nu at spise? Rusland. Burger King. Ja, Burger King. Vi er inde og spise på Burger King, ikke? Inde og spise. Det her, det er Burger Kings nye pasta-ret. Vi har lige fået is, og klokken med den. Hey, hvem kan I? Jeg har fået is af Mads. Han er rigtig sød. Er vi friske? Nej. Hvad er det sur over, Alexander? Smager den godt? Vi har sovet alle sammen af lort, eller hvad? Det gik galt. Har du sovet godt? Jeg sov for min egen. Mikkel sov godt. Hvordan sov du, Alexander? Ja, du har væk mig 30 gange, så... Lort. Jamen, så vi har lige fået morgenmad her i Flækgaard. Flækgaard. Så vi skal lige, når vi er spist færdigt, skal vi ind og sådan... Skal sådan... Ja. Ja. Nej. Camilla, hun er mega mad i dag. Hun er ikke... Jeg sov 5 minutter eller sådan noget. Hun har ikke fået særlig meget søvn i bussen. Ja. Yeah. Det er også meget sjovt at kigge på make-up. Ja, det må man sige. Ja, du synes det er sjovt. Det kan være, jeg kunne bruge flere timer. Ja, men det gør du ikke. Og Camilla, hun er faret vild i make-up-land. Det er rigtig sjovt.
Hvorfor har de ikke sådan nogle ting? Det ved jeg ikke. Hvorfor har de ikke sådan nogle ting, Camilla? Det burde du vide. Jeg ved ikke noget om det gør. Jeg var ked af det sådan noget. Tak. Må jeg godt få en Mentos, Jeppe? Må jeg gerne få en Mentos, Jeppe? De accepterer ikke rape. Shoot me, man. Ej, jeg fik den i hovedet. Det har været en fantastisk tur. Og vi er ved at være hjemme her om lidt. En time eller sådan noget. Burger King. Lige hurtigt. Vi ses. Vi ses Næste alle video. sammen. Kan vi ikke lige få hele bussen til at sige farvel? Okay. Det var ikke Farvel alle sammen.